Andelsbevægelsen havde stor betydning for udviklingen af landbruget i løbet af 1880'erne, og det indebar blandt andet mejerier og slagterier og brugsforeninger. Principper som solidaritet og en stemme per mand var grundlæggende, uanset om bonden havde en mindre eller større gård. Det havde ingen betydning. I løbet af 1880'erne opstod en lang række andelsmejerier, som menes, at bønderne slog sig sammen for at investere i de nødvendige materialer, såsom damptrukket centrifuge, og hermed blev smørproduktionen samlet. Det betød, at det kunne lade sig gøre at lave effektive mejerier, og hermed blev fremstillingen mere centraliseret, og industrialisering og kvaliteten steg, ligesom fortjenesten gjorde. Der var modstand mod mejerierne, og der var frygt for kvalitet, holdbarhed og smittefare. Der var også bekymring for, hvordan man undgik snyd med afleveret mælk. Det første til en række forsøg, som skulle bevise kvaliteten, holdbarheden og centrifugerede produkter. Man fandt også frem til, at pasteurisering forøgede holdbarheden og nedsatte smittefaren, og det resulterede så skummemælken, der gik tilbage til landmændenes dyr. Jeg hedder Alexander, jeg er 19 år gammel. Der var modstand mod mejerierne. Hvad fanden laver